Valdestrup, der altså har besøg af Mads Vad her i aften. Bare lige. Det var der. Det er lige kærligt. Det var der. Det var der flere end os, der synes så meget som muligt. Ja. Det er meget skægt ud, det synes jeg også selv. Hov. Ja, ja. Det hører med. Heldigvis.